Velkommen til alle sammen. Glædelig fuldmåne og glædelig Venusdag her i templet vi har sammen. Så denne her fredag, det er jo en særlig fredag, fordi at det er fuldmåne i Tvillingen, og jeg har kigget lidt på, hvad det egentlig betyder, også i forhold til, om der ligger noget, vi kan tappe ind i virkelig at fylde os selv op, nære os selv dybt. Den her selvkærlige energi, som vi arbejder med at fylde os selv med ren næring, men også i forhold til, at det jo er fredag, og fredag er altid en Venusdag. Så derfor er det også virkelig, virkelig fedt, at vi også skal lave massage i dag, ansigtsmassage med Tanja, og virkelig sådan tappe ind i, hvordan det føles, og hvordan det mærkes, og hvilken tilstand det åbner for i dig, når du prioriterer dig selv, når du giver dig selv lov til virkelig at tage dig tid til selvberøring, men også bare det her med, at ting behøver ikke altid at gå så stærkt og være effektive og perfekte og instant, øjeblikkelig tilfredshedsfølelse med det samme, som vi egentlig lige så stille bliver programmeret til i den verden, vi lever i, men at vi godt må sænke tempoet, vi må godt tappe ind i vores sanser og åbne vores krop og virkelig gå dybt, og det er det fredag Venus egentlig står for. Så Venusdag, det er den her, Venus er jo den her gudinde, divine goddess of beauty, altså den her skønhed, den her kærlighed, den her langsommelighed, sanselighed, virkelig sådan kropslig, at din krop er et tempel, som vi gerne vil tappe ind i, når det er fredag. Så ifølge yogierne og ifølge heksene, det står også i denne her heksens håndbog, det her med dagene, hvilke energier dage har. Det samme siger yogierne, det synes jeg er ret sejt, ret fedt. Så hver dag i ugen har en energi, hvor at mandag, det er en månedag, det er sådan lige så stille i gang, sætte i gang, men også virkelig sådan føle, se indad. Og tirsdag, det er en Marsdag, der sættes energien op, og vi kan være mere aktive. Onsdag, der er det Merkur-dag, så onsdag er Merkur, som er dine tanker, som er dit sind, som er den måde, du organiserer information på. Og torsdag, det er Jupiter, det er ekspansion, det er held, det er lykke, det er rigdom. Så Jupiter torsdag er også en virkelig god dag for at udvide dit perspektiv og åbne op for muligheder. Og så fredag, det er Venusdagen. Det er her, hvor selvkærligheden, kærligheden, hvor du skal tage dig selv på en date, hvor du skal købe blomster til dig selv, hvordan det end føles virkelig at lade dig selv op. Og så har vi lørdag, det hedder jo Saturday, på engelsk Saturn-dag, det er sådan jeg husker det. Så lørdagen, det er Saturn. Så egentlig, så er ugerne lidt lagt sjovt sammen i den menneskelige kalender, fordi Saturn er faktisk en dag, hvor det er virkelig godt at arbejde, virkelig godt at få noget for hånden og få færdiggjort nogle projekter, eller bare virkelig tappe ind i din kreativitet og udtrykke dig. Og så er søndag soldagen, det er Sunday, det er solen, det er vitalitet, regenerering, det er energi, lad dig selv op. Så Venusdagen i dag skal vi virkelig tappe ind i, samtidig med at der er en fuldmåne. Fuldmåne i Tvillingen. Så det er også sådan en release, så når vi har lavet den her dybe massage, så skal vi lave yoga, som jeg har valgt et yogasæt, der også er sådan beauty kriya, så det er det her sådan skønhed indefra, selvkærlighed, men også for at tappe ind i den her fuldmåne energi, som er til stede, så vi skal lave fuldmåne yoga bagefter.
Og kort sagt, så er den her fuldmåne i tvillingens tegn, og det betyder jo, at tvillingen, det er jo den her, der hænger sammen med Merkur, så hvis du lige husker tilbage på onsdag, det er Merkurdagen, og Merkur, det er jo det, der stod for sindet, for tankerne, for idéer. Og der er nogle forskellige aspekter, der påvirker den her fuldmåne. Ikke nok med, det er en kraftig fuldmåne, det er en super fuldmåne, så den er tættere på jorden, den lyser mere, den er ekstra stærk. Og det den gerne vil lyse op, det er, hvad er det for nogle valg, du træffer? Kan du åbne dit sind op til at se tingene fra flere perspektiver? Så den giver os ligesom det her lys på, er der nogle andre muligheder for mig at vælge? Og det her med valg, det er faktisk rigtig vigtigt. Lige nu, der står vi også, den her fuldmåne bliver påvirket af det, som man kalder måneknuderne, som er vores GPS, vores vej, den vej, vi skal gå, sådan rent inkarnationsmæssigt, sjælsmæssigt, den højeste, mest opløftende vej. Det er det, som fuldmånen gerne vil have os til at træffe valg, der ligesom er opløftet. Træffe valg, hvor du virkelig bruger dit eget orakel, dit eget indre orakel og tænder det, og de ting du vælger har en betydning. Og det splitter meget sådan vandene, det splitter meget sådan, det er lidt ligesom at de valg du træffer er ekstra skæbnebetonet. Så det er rigtig vigtigt at vi træffer valgene for den her højere intuitive kapacitet, altså vi er vores egen orakel. Så derfor er det virkelig godt, at vi laver den her form for yoga, kundalini yoga, der virkelig giver dig muligheden for at bruge dit egen indre orakel og træffe valgene der, sådan så at det du vælger nu løfter dig videre op, virkelig udvider dig og gør også, at du føler dig mere som dig selv. Så de her valg skal træffes baseret på den du gerne vil være, og den du faktisk ægte er inde i din kerne, fri af sorg for barndommen, fri af begrænsninger, fri af fortiden, men virkelig løftet op, så vi ikke bare træffer valg per automatik fra det vi plejer, det vi engang gjorde, det der faktisk gør, at vi ikke sætter grænser, men vi bryder hele tiden vores eget, det vi har aftalt med os selv, vores eget ord, at vi ligesom begynder, det er slet ikke en mulighed mere, men vi træffer det heroppe fra. Så det er det, den her fuldmåne virkelig viser os. Det er sådan en karmisk korsvej, at vi skal ikke vælge fra der, hvor vi plejer, de her tråde, der er tilbage i fortiden, men vi skal cutte det og begynde at vælge fra det sted, hvor det fører os videre ind i vores dharma. Ja. Okay. Jeg har lovet ikke at snakke for meget, fordi Tanja skal også bruge tid til massagen, og vi skal også have tid til yoga. Så lad mig høre, hvad du har på programmet, Tanja. Er den okay, eller skal der lige en mikrofon på? Der skal lige en mikrofon til, så det lige bliver lidt højere. Så kan jeg lige se, hvad de skriver her. Sigrid skriver, sikke en dejlig omsorgsdag, lige præcis. Og Satnam Leila, og Satnam Lone. Og jeg ved ikke, hvem er det, der er bag ved Zoom user. Du skriver, Satnam, jeg glæder mig til praksis i dag. I går, der skyllede varme bølger i min krop under nogle af øvelserne. Ej, smukt. Dejligt at høre. Og Satnam Sanne, Satnam Annette, Satnam Camilla, Satnam Johanne, Satnam alle Det er sammen. bedre igennem nu. Ja, det er meget bedre. Super. Jeg glemte lige at sætte den på. Så vi skal lave en virkelig skøn bindevævsmassage i dag. Og det er en gammel bindevævsmassageteknik, der særligt er blevet brugt i Tyskland medicinsk. Så hvis der har været, især på kroppen, områder, der nærmest har været sådan helt uden blodcirkulation, og nærmest helt døde, eller der er lymfodema, eller en eller anden svær sygdom i bindevævet, så er den her teknik blevet brugt. Så den har virkelig god effekt i ansigtet. Og det gode ved ansigtet, det er, at ansigtsmusklerne, de ligger jo lige så fint under huden. Så lige så snart vi går ind og arbejder med bindevævet her, så ser vi en effekten nærmest med det samme. Den her teknik, den arbejder i 24 timer efter. Så det bedste resultat, det ser du i morgen tidlig.
Og det kan være en rigtig god idé at drikke en væske med en masse mineraler bagefter. Fordi bindevævet, det har en væske lige under huden, som indeholder en masse mineraler. Og hvis vi er lidt dehydreret, eller hvis vi mangler mineraler, så fjeder den ikke så godt. Så det vil sige, at den taler ikke så godt til hjerne og muskler. Så hvis vi fylder op med mineraler indenfra, så fungerer bindevævet bare bedre. Især her i vinterkulden, hvor det hele godt kan trække sig lidt sammen, så er det rigtig rart med nogle varme drikke. Og min favorit er brændenælde. Så lav endelig en kop eller en hvilken som helst urtete eller grøntsagsjuice, ikke frugtjuice. Tænk mineraler og tænk helst varmt. Så den her teknik, den filosofien bag bindevævsteknik er, at man strækker, man er blid. Det er en meget, meget feminin teknik. For hvis man trykker på musklen, hvis man trykker hårdt, og noget gør lidt ondt, og vi har sådan lidt en tendens til, at det skal gøre ondt, før det skal godt. Det skal man ikke i den her teknik, så virker den ikke. Så vi skal, når vi gør noget, der er blidt, og som føles godt, så er det som om, at kroppen den åbner ligesom op. Og når vi arbejder blidt på bindevævet, så taler det direkte til nervesystemet, som siger til musklerne, bare slap helt af. Og det er den teknik, det er den effekt, vi er ude efter. Så de her teknikker, de er lette, men det er også lidt svært. Så vi skal lave stræk. Så i bindevævsmassage, der trykker vi aldrig, vi strækker. Og det skal føles som om, det niver på en god måde. Så nu fik jeg kunne ikke huske navnet på den leg, vi legede i skolegården, hvor man så gik rundt og twistede hinandens arm. Jeg har fundet ud af, at det hedder en brandmand. Så man laver sådan en twist, og så niver det. Vi laver en meget, meget blid version af det. Og vi arbejder faktisk kun i det her område og op til kæbekanten. Og bare ved at arbejde med det område, kan vi give et løft til hele ansigtet. Jeg tror, det er den ansigtsmassage, der har den bedste effekt. Selv når vi kigger på gua sha og kosmetisk ansigtsakupunktur, den her simple teknik, bare på det her område, giver et bedre løft end nogen som helst af de andre. Den er altså vild. Så det her lille twist, vi starter med at arbejde på kravebenet. Så hvis man ligesom måske kan se sig selv i Zoom-billedet, eller have et lille spejl. Og en vigtig ting, det glemte jeg at sige, man skal ikke have olie eller creme på ansigtet. Huden skal være tør. Så hvis ikke huden er tør, så find lige en serviet eller en klud, og lige dup huden tør. For hvis huden er fugtig eller fedtet, så glider fingrene bare, så kan man ikke mærke det her stræk eller det her niv. Og det kan føles som det sådan nærmest sådan klør lidt under huden. I kan bare lige prøve at sætte en finger fast under kravebenet. Og så træk op med den anden, eller vend armen og stræk op, måske med 2 fingre. Eller prøv med en tommelfinger og skub op. Jeg synes, jeg kan bedst mærke et niv eller stræk i huden, hvis jeg sådan trækker. Og trækker. Så det man gør, man holder fast med den ene hånd, strækker med de andre fingre, så følger man med de andre for hele tiden at holde det her stræk i bindevævet. Og trækker op, følger efter, og strækker op. Og det kan godt ske, at det tager lidt træning, men kan I alle sammen mærke, at det sådan niver eller sviger lidt under huden, når I strækker? Hvis ikke I kan, så prøv lige at duppe huden. Sørg for, at den er ekstra tør. Og så prøv igen. Så det handler virkelig om at mærke det her stræk. Så prøv at mærke efter, hvordan skal dine hænder vende, før du mærker det bedste stræk. Og det kan også være, at okay, det føles faktisk lidt, jeg får lidt ondt i skulderen, hvis jeg bruger den her hånd, så prøv bare at bytte rundt undervejs. Teknikken er simpel, men det, der kan være besværligt, det er at mærke efter, hvordan får jeg det bedste stræk på huden, uden at spænde op i den anden side. Så der må man gerne bytte rundt undervejs. Godt. Er der nogle spørgsmål, inden vi går i gang? Ellers så kan vi tage dem bagefter eller undervejs, så skriv ind i bare i chatten. Så vi starter med kravbenet, sorry, jeg flasher lidt, men vi skal arbejde med hele nakke. Kravbenet, derfor har jeg morgenkåb på i dag. Så vi starter med det ene kravben, og vi arbejder lige under kravbenet. Så hold fat. Lige mærke efter, hvor er kravbenet, her var det. Og I kan se, at jeg bliver allerede rigtig rød, og det vil jeg også blive, men det forsvinder cirka efter en halv time. Så laver vi et stræk. Et mere. Og et tredje. Og jo mere man kan trække vejret undervejs, jo hurtigere virker det. For åndedræt og bindevævs afslapning, nervesystemsafslapning hænger sammen.
Og vi gentager 3 gange, så 3 gange 3 små stræk. Og vi trækker, vi skubber, eller vi trykker ikke, vi trækker. Og så kan vi lige slutte af med 3 lange stryg. Måske prøve med den anden hånd. Og man kan gøre det her lige så længe man vil, men minimum 3 gange det samme sted. Og måske man allerede kan mærke, at det summer sådan lidt under vejret. Så går vi på indersiden af kravbenet. Jeg prøver lige at tegne en hvid streg her, så I kan se. Og så holder vi fast igen. Og jeg synes, det er nemmere at trække. Og trækker 1, 2, 3. Der er en dyb indånding. Og vi gentager. Og jo langsommere man kan lave den her teknik, jo bedre virker den. Og lige så snart man kan huske rækkefølgen, og hvor man skal sætte fingrene, så kan man jo bare lave den, mens man ser en serie eller et eller andet. Og man kan også bare tage små områder af gangen. Lidt er altid bedre end ingenting. Men hvis man gjorde den her teknik bare 1 gang om ugen, så kan man virkelig se en effekt, både at mundvigene løfter sig lidt, øjnene det er som om de løfter sig lidt op også. Og de små fine rynker, man kan have sådan på hals og dekolleté, de kan faktisk forsvinde helt. Så slutter vi lige af med 3 lange stræk. Godt. Så skal vi arbejde med den skrå halsmuskel, og den løber lige her. Man kan lige dreje hovedet, så man bedre kan se den. Lige herfra hele vejen op til bag ved øret. Og der skal vi strække igen. Så der holder vi fat, og måske lige bytter rundt. Vi holder fat med den hånd, vi brugte før, og så trækker vi meget, meget blidt. Vi trykker igen her, det vil føles vildt ubehageligt. Så vi strækker, følger efter, og strækker, og følger efter. Her synes jeg, den er ekstra meget. Jeg ved ikke med jer, men jeg kan særligt mærke det på halsen. Og hvis man sådan har tendens til måske ikke lige at få sagt alle de ting, man gerne vil sige, så kan det her område virkelig være sensitivt og blusse meget op. Og lad os lige lade det være 3 lange stræk. Jeg kan også prøve at vende og mærke, om det føles bedre. Eller prøve med en tommelfinger. Vi prøver at ryste lidt i skuldrene, så den ikke bliver helt spændt op. Så skal vi arbejde med halsmusklen, den overfladiske halsmuskel platysma. Og det er den, der ligesom sørger for, at vores mundvige kan komme til at hænge ned af sådan lidt permanent. Den kan også hæfte op ved de muskler, der løber helt op til øjnene og ligesom hive ned. Så når vi begynder at afslappe den, så er det som om det hele løfter sig. Det er også den, der skaber de små rynker på halsen. Det er også den, der giver sådan lidt mere volumen til dobbelthagen, end man har lyst til. Så vi skal ligesom løfte den op. Så vi skal lave sådan en teknik, hvor vi bliver rigtig flotte, hvor vi nærmest sådan skubber alt fedtet helt op til mundvigene. Så igen, vi holder fast med den ene hånd, og så skal vi ligesom arbejde i den her bane op til mundvigen. Så vi trækker, følger med og skubber hele vejen op, og lige fæstner her ved mundvigen. Og prøv at tage en dyb indånding imens, og en udånding. Jeg synes, vi gør lige den her 6 gange, så vi er sikre på, at vi får det hele med. Og så kan vi lige arbejde lidt over i den ene side, så vi slutter her ved kinden i stedet for. Og 6 gange. Så vi kan se på bindevævet, som om det er sådan en masse små vandrør under huden. Og hvis der er spændinger, eller stress, eller stagnering,
så er det som om, der er nogen, der trykker på de her små vandrør, og så kommer der bare ikke nok væske ud. Så når vi går ind og strækker ud i bindevævet, så frigør vi spændinger, så væsken kan flyde mere. Så det her virker faktisk bedre end nogen som helst fugtcreme eller serum, vi kan bruge, fordi den fugter huden indenfra. Og vi kan gøre det på et par minutter, og det koster absolut ingenting. Prøv lige at mærke efter, hvordan føles det? Får I lige så meget farve som mig? Og ryst i skuldrene en gang. Og så skal vi faktisk arbejde med sådan nogle små 1 centimeter stræk hele vejen langs øret, bag øret, og hele vejen hen til kraniekanten. Og det er sådan et sted, man aldrig nogensinde får en massage, så det kan virkelig være spændt, og det føles super godt at arbejde på det område. Så man laver sådan nogle, man holder fat med den ene hånd, så kan man lige bukke øret, og så jeg ved ikke, om I kan se, men så trækker man ned med de andre fingre, bare lige 1 centimeter, så man holder igen med den ene hånd, strækker med de andre fingre, hele vejen rundt. Pas på med ikke at tage fat i hårgrænsen, det kan godt nive lidt på den forkerte måde. Så lige under hårgrænsen og bare strække ned, og gøre det så langsomt som muligt. Det handler virkelig om at mærke et godt stræk. Og træk vejret. Og det her, det kan løsne op i spændinger i hele hovedbunden og spanden faktisk. Og rigtig godt, hvis man har spændingshovedpine, især hvis man har siddet for meget foran computeren. Og vi fortsætter til hele vejen under kraniekanten. Og gentager 2 gange mere. Ja, det er den nederste hånd, der strækker. Og hvis man kan mærke, at det er som om fingrene det glider mere, end de strækker, så kan man lige duppe, så huden er helt tør. Så ja, man holder igen med den øverste, strækker med de nederste fingre. Og prøv at lægge mærke til, at du ligesom holder hovedet lidt afslappet. Man kan godt blive så koncentreret, at man kommer til at sidde sådan helt redbrækket. Det skal vi ikke. Vi skal prøve at være så afslappet i de andre områder som muligt. Godt. Man kan også lige hive lidt i øret. Bare lige lidt nedad og udad. Det her, det lærte jeg, da jeg tog en uddannelse inden for kraniosakralterapi, at hvis man var sådan vildt stresset helt op i det røde felt, så kunne man bare lige strække ud i ørerne, og så kommer der ro nærmest med det samme. Det kan måske se lidt sjovt ud, hvis man gør det på kontoret, men så kan man lige gå ud på badeværelset og gøre det. Ja, det giver god mening. Det er instant tryghed. Og det er også det, man bruger, når man laver øreakupunktur, så påvirker man hele kroppen bare ved at arbejde på øret. Godt. Så kan det være, at man lige skal duppe nakken, for vi skal arbejde med nakken nu. Og trapeziusmuskel, som er den her trekantede muskel. Så lige sørg for, at huden er tør. Så her, nu arbejder vi på hver sin side af nakkeknoglen. Jeg ved ikke, om I lige kan se, hvis jeg vender rundt, at man ligesom bare, jeg håber, I kan se, man tager fingrene på hver sin side af nakkeknoglen, starter op under kraniekanten, og så trækker man bare fingrene fra hinanden, som om man nærmest vil trække huden fra knoglen ned på hver sin side. Og hvis ikke rigtigt man kan mærke det niver her, så kan man lave en anden teknik, hvor man sådan bruger 2 fingre, og så nærmest skubber huden fra hinanden på hver side af nakkeknoglen. Så prøv at mærke efter, hvor I kan mærke mest stræk. Og man kan godt komme til at trykke her, men det skal vi altså ikke. Vi skal bare strække.
Og det er virkelig godt, hvis man har sådan nakkespændinger, igen spændingshovedpine. Og igen, hvis ikke I mærker noget stræk, det vil være lidt svagere her, fordi huden er tykkere. Men hvis ikke man kan mærke noget som helst, så sørg for, at huden den er knastør, og fingerspidserne også. Så hele vejen op under kraniekanten. Træk fingrene fra hinanden på hver sin side af nakkeknoglen. Eller lav de små twist med fingrene ned på hver sin side. Og så langt ned du kan nå på ryggen. Udad. Altid udad, så mærker vi bedste stræk. Men hvis du laver twistet med fingrene, nej, så er det stadigvæk udad. Jeg skulle lige mærke efter, om man kørte lidt nedad, men det er stadigvæk udad. Men jeg synes, lad os lige blive her et øjeblik, fordi de fleste af os har rigtig mange spændinger her. Og når man arbejder med ansigtsmassage, så arbejder vi altid nedefra og op, fordi vi gerne vil arbejde med tyngdekraften. Så hvis vi frigør en masse spændinger i ansigtet, men vi er fuldstændig stagneret her, så sker der nærmest sådan en flaskehalslukning. Så vi kan frigøre nok så meget, men det vil bare sidde her. Så hvis vi frigør spændinger her, så kan det ligesom løbe ned, som det skal, så vi kan få alle affaldsstoffer væk, lymfevæsken flyder bedre, og blodcirkulationen til hovedet er meget bedre. Prøv lige at tage nogle dybe indåndinger. Og så gør vi det en sidste gang. Jeg mener nedefra og op. Ned fra det her område og op. Jeg ved ikke helt, hvad du mener, Annette. Jeg mener bare, når man laver ansigtsmassage, så arbejder vi med det her område først, inden vi går ind og arbejder med det her område. Fordi det her skal være frit, før at alt det, vi frigør heroppe, ligesom kan glide ned af sig selv. Jeg håber, det giver mening. Ja, nakken, der starter vi op fra ned, eller ned fra op. Jeg synes, fordi vi sluttede af ved kraniekanten før, så fortsætter vi bare nedad. Men det er lige meget, hvorfor en rækkefølge. Så nu skal vi arbejde med trapeziusmusklen. Så her, der skal vi faktisk skubbe nedad, så vi holder igen med den ene hånd. Og så skubber vi fingrene nedad. Og her synes jeg, det er ekstra vigtigt lige at tørre efter, eller dubbe, så man er helt knastør. Så man holder fat og skubber ned. Når man gør det i sin egen tid, så kan man sagtens bruge mere tid de steder, hvor man mærker, der er ekstra spænding. Så vi arbejder på den her del, altså selve trapeziusmusklen. Så ikke på kravebenet, vi holder fat på den muskel, der løber hele vejen hen til nakken. Og skubber ned. Lige præcis. Og det er vigtigt virkelig at holde igen med den ene hånd og mærke strækket.
og gør det langsomt. Og jo mere man øver sig i den her teknik, jo bedre bliver man også til at spænde af de andre områder. Det er bare hver gang man laver noget første gang, så er det altid lige lidt sværere. Prøv lige at ryste skuldrene en gang. Nu skal vi arbejde med kæbekanten, så vi starter ved hagen og holder fat under, og så bruger vi 2 fingre, og vi skubber huden op. Så man kan se, at man holder lige under, og nærmest sådan trækker eller skubber huden op over kanten, for ligesom at give kæbekanten et godt stræk. Man kan lige dyppe efter. Og nogle gange så kan det her område være ekstra ømt. Det er tit der kan være sådan en stagnering af lymfevæske. Så vi gør det bare lige lidt blidere her. Og vi gentager 3 gange. Og så arbejder vi under kæbekanten. Så der synes jeg, det er nemmest med tommelfingrene. Man holder igen, laver et lille stræk. Jo, eller bare holder igen. Så den nederste hånd, den holder fat, og så er det med den anden hånd, du skubber op. Du kan godt give et lille stræk i den modsatte retning, men jeg synes, det er nemmere, hvis du bare fokuserer på, at den nærmest skal holde igen, så du mærker en modstand. Så under kæbekanten. Og vær virkelig opmærksom på, at du bare strækker i overfladen, at du ikke trykker op og ind. Du strækker bare. Så kan vi lige lave 3 lange stræk. Det kan være nemmest med at bare bruge fingeren. Brug hele fladen af fingeren. Man kan også lave sådan en nive, hvor man ligesom tager fat både under og over og strækker op. Det kan også være rigtig lækkert. Og så arbejder vi på oversiden. Så igen, vi holder fat og strækker. Nogle gange kan det føles nemmere at få et stræk, hvis man forestiller sig, at man nærmest strækker med albuen. Og vi kan lige slutte af med niveteknik igen. Bare lige 3 lange stryg. Det var den ene side. Så skal vi over i den anden side. Jeg ved ikke, om lyset det er vist bedre her, er det ikke det? Så.
Jeg har en sol, der ligesom lige kører forbi hver morgen, så det er lidt mere at finde det rigtige. Kan I mærke forskel? Det varmer lidt med i den ene, forhåbentlig hænger den her skulder måske også lidt mere. Så nu gør vi præcis det samme i den anden side. Så vi starter med kravbenet, holder fat, trækker med 2 fingre, følger efter, og hele vejen ud. Og nu hvor vi kender teknikken, så kan vi fokusere på at tage nogle virkelig dybe åndedræt. Og så laver vi 3 lange strøg under. Så arbejder vi på indersiden. Så vi holder fat, strækker, følger efter med fingrene og strækker. Så laver vi 3 lange stryg. Så arbejder vi med den skrå halsmuskel igen. Så vi holder fat med den ene hånd, skubber op med den anden, følger efter og hele vejen op bag ved øret. Prøv også at bytte hen og se om det giver et bedre stræk. Ja, det kræver lidt øvelse. Men I har videoen, jeg har lagt den ind i forum. Det tog altså også mig 3 dage i London at lære den her teknik. Så det er helt okay, hvis det er svært i starten. Men den er værd at sætte sig ind i, for den har en virkelig god effekt. Så skal vi arbejde med platysmamusklen, så vi gør det her igen, hvor vi holder fat. Prøver at lave hånden så bred som muligt, og bare trækker halshuden hele vejen op til mundvigene. Og vi gør det 6 gange. Og så gør vi det bare lige lidt længere ud, så vi rammer op ved hvad hedder det, kinden, kæben. Godt, så lige ryste skulderen en gang. Så arbejder vi bag øret igen, hvor vi laver de her små stræk. Holder fat langs hårgrænsen og strækker ned med de andre fingre, bare lige en lille centimeter eller en halv centimeter. Så vi holder bare fast med den øverste hånd og strækker ned med de andre. Mærker du ikke noget stræk, så husk at duppe efter, så huden er tør. Og vi fortsætter hele vejen ned til langs kraniekanten. Og nogle gange så kan det hjælpe at visualisere, at man laver et stræk.
så kan man nogle gange mærke det lidt mere. Som om man lige strækker det en halv meter, selvom det bare er en halv centimeter. Vi strækker lidt ud i ørerne igen. Man kan også lave sådan en lille saks, og lige sætte på hver sin side af øret, og bare lige blidt pulsere op og ned. Godt, så skal vi arbejde med nakken, med rygsøjlen, så fingrene på hver sin side af rygsøjlen, så langt op til kraniekanten, som du kan nå. Og så trækker du fingrene fra hinanden. Og hvis ikke det giver nok stræk, så kan du arbejde med sådan nogle små twist hele vejen ned langs knoglen. Du kan også gøre begge dele. Og her er det måske meget ret lige at lukke øjnene. Prøv at slappe helt af i skuldrene. Tag nogle dybe indåndinger. Og du fortsætter bare lige så langt ned du kan nå på den øverste del af ryggen. Og gentager 3 gange. Så skal vi arbejde med trapeziusmusklen. Så vi holder fat igen med den ene hånd. Skubber tilbage med den anden. Vi gentager 3 gange igen. Vi kan også lige prøve at bytte arm her og lave den sidste runde for at se om det er bedre. Jeg synes det her det er den sværeste at lave på sig selv. Godt. Lad os lige ryste skuldrene en gang. Måske også lige armene. Og så er vi nået til kæbekanten. Så vi holder fat med den ene hånd igen, starter ved hagen. Og skubber huden op. Bitte små stræk. Den her teknik, den er jeg rigtig glad for, for jeg har en masse akner for mine teenageår. Og jeg synes, hvis jeg er god til at gøre det her regelmæssigt, så er det som om, de fylder lidt mere ud med væske, så jeg kan se dem en lille smule mindre. Ikke at de kan forsvinde, men de kan synes lidt bedre. Det er også godt, hvis man har begyndt at få lidt løs hud her, for lige at stramme det op. Og selvom det kan virke lidt modsat, at vi strækker i huden for at stramme den op,
Så tænk på, at det er de her små vandslanger i bindevedet, vi strækker ud, så væsken kan flyde bedre, så vi ligesom plumper huden op indenfra. Det er også en måde at fjerne stagnering og ophobning af affaldsstoffer, som kan sidde de her steder, især sådan langs kæbe, som vi ikke får bevæget så meget, hvis vi har tendens til sådan at bide sammen eller skære tænder om natten. Så arbejder vi under kæbekanten igen. Man kan efter om det er nemmest med tommelfingeren eller med fingeren. Jeg synes tommelfingeren er nemmest. Og virkelig fokus på at lave et stræk frem for et tryk indad. Måske man kan mærke, det føles som det nærmest er sådan lidt små sandkorn ind under huden. Det er bare små vedhæftninger, og det er dem, vi strækker ud i. Og så kan vi lave 3 lange stræk, hvor vi bare lige laver sådan et lille næb, og lige følger med, eller 2 fingre. Hvad der er nemmest. Og så arbejder vi på ydersiden, så vi laver et stræk igen. Og 3 lange stryg. Så kan lige ryste tænderne. Skal lige tage en mundfuld vand. Så sørg for at få ekstra meget væske i dag. Gerne en halv liter urtete. 1 liter brændenælde, hvis man er særlig god. Det giver også en mild udrensning i bindevedet indenfra. Og så læg mærke til i morgen. Huden skulle gerne føles lidt mere plom. Mundvigene måske lidt mere løftet og bare sådan generelt mere afslappet følelse. Og så husk, øvelse gør mester. Det her første gang, det er pisse svært. Så lav den gang mere, og så vil den allerede føles meget lettere. Så tror jeg, vi er klar til en afslappende fuldmåne yoga. Hvor var det bare dejligt. Tak. Tak. Og jeg synes virkelig det der med at huske sig selv på hele tiden, du skal ikke trykke, du skal trække, du skal ikke trykke, du skal trække. Og det er også bare sådan, jeg kom til at tænke på, at det er virkelig en god måde også at lære sig selv at være mere blid, hvis vi bare er vant til bare skubbe igennem, og som du sagde, vi skal virkelig kunne mærke ting, og det skal gøre ondt, før det kan gøre godt. Men det her med virkelig, at her, der får du virkelig den største effekt ved at gøre det blidt. Det synes jeg virkelig er smukt. Jeg synes, det er en god metafor for livet. Altså, hvor let det faktisk kan være, hvis vi bare lader være med at forcere tingene igennem. Præcis. Ej, tak Tanja. Jeg var lige nødt til at smutte ud og tage noget vand der midt, da vi har taget den ene side, og jeg kiggede lige mig selv i spejlet, og jeg kunne virkelig sådan se det der løft i den ene side. Så det var fedt. Det virker virkelig. Det gør det. Altså især jo mere man gør det, og jo bedre man bliver. Og man behøver ikke at bruge så lang tid. Måske 10 minutter på hver side er rigeligt. Nu brugte vi lidt ekstra tid i dag. Ja. Dejligt. Og så kan man jo bare bruge den her video igen, og altså de første par gange og lære teknikken, og så kan man jo selv gøre det, som du siger, når man alligevel sidder og ser en eller anden julefilm, eller hvad man nu hygger sig med. Så det er fedt. Godt. Lad os
Lige ryste benene lidt, hvis du har brug for det. Lige stræk benene. Og jeg kan også se, at der blev også sagt tak i chatten. Så det var så fedt. Så dejligt. Pia spørger, hvor ofte du anbefaler det. Var det en gang om ugen? Ja, en gang om ugen, det er super. Og man må selvfølgelig gerne lave den mere, men en gang om ugen, hvis man kan gøre det, så får man virkelig god effekt. Perfekt. Godt. Så lad os med denne her dejlige, afslappede, selvkærlige tilstand, lad os lige starte med at tune ind. Og så laver vi det her skønheds-yoga-sæt, så vi kan forlænge den her følelse ud i hele kroppen. Så luk dine øjne. Fokuser ind og op i det tredje øje. Gnid hænderne mod hinanden, sid høj og rank. Pres hænderne aktivt mod hinanden og pres ind mod dit hjerte med et let tryk. Tag et fuldt åndedrag, en dyb indånding og en udånding. Og en indånding for at tune ind. Om Guru Dem Namo. Om Namo Guru Dem Namo. Om Namo Guru Dem Namo. Indånd. Hold. Squeeze Mula Bandha. Klem omkring endetarm, kønsorganer og navle. Så du squeezer og sender energi fra de nedre chakra og op igennem din rygsøjle. Og udånd. Indånd. Adgure Name, Jugadgure Name, Sadgure Name, Siddhi Gurudeve Name, Adgure Name, Jugadgure Name, Sadgure Name, Siddhi Gurudeve Name, Adgure Name, Jugadgure Name, Sadgure Name, Siddhi Gurudeve Name. Indånd. Hold. Squeeze Mula Bandha. Og udånd. Start med at komme op og sidde på knæene, på hælene.
Placer hænderne ud for hver sit knæ i jorden. Og herfra skal du nu løfte dit hoved og holde din hage løftet. Hold hovedet helt stille, som den her tempelløvinde. Og bevæg så kun rygsøjlen frem og tilbage, frem og tilbage. Hovedet er helt stille og bevæger sig ikke. Du indånder frem og udånder tilbage. Og mærker bevægelsen i hele din rygsøjle. Frigør spændinger, skyller energien igennem. Hele vejen op til ansigtet. Skru op for pranaen, så skyld igennem med prana, livskraft, livselixir. Renser blodet. Styrker hele nervesystemet. Løsner op for spændinger, også omkring skuldrene. Fokuser dybt i det tredje øje. Indånd. Hold. Pres hænderne i jorden. Squeeze Mula Bandha. Squeeze baller bækkenbund. Lad energien strømme op og skylle panden, det tredje øje. Hjernen, ansigtet. Udånd. Bliv siddende på knæene. Og flet fingrene om bagved. Stræk armene godt tilbage og ned, og herefter løft dem op. Bare så langt som du kan, så nogle er mere smidige i skuldrene her. Men hvis du kan løfte dem op, så de er parallelt med jorden, så gør det. Træk vejret langsomt og dybt. Vi er her 1 minut. Åbne op for cirkulationen til brystet, til skuldrene, til ansigtet. Indånd dybt. Hold, lad al tunghed blive løftet ud af dit hjerte, ud af din krop. Udånd og langsomt slip grebet. Stræk benene ud og ryst dem en gang. Og du skal nu samle benene, sådan så at de rører hinanden. Og her placerer du hænderne på hver sin side af hofterne, læner en lille smule tilbage, og herfra løft benene op til 60 grader, og hold stillingen. Det er variationen her, som der er i opskriften. Hvis den er for hård for dig, kan du læne dig lidt længere tilbage, og måske komme ned på underarmene. Hold benene strakte. Hvis det stadigvæk er for hårdt, så tag fat bag ved knæene. Løft brystet op, stræk ryggen og hold stillingen. Træk vejret. Du kan variere lidt, hvis du føler, at du har okay styrke.
Og i stedet for at slippe stillingen, så bare justere sværhedsgraden. Vi er her i 1 minut, under 1 minut mere. Dybt åndedræt. – 30 sekunder mere. Træk vejret. Hvis du ryster, bare lad dig selv ryste. Det er nervesystemet, der justeres. Styrker dit nervesystem. 10 sekunder mere. Indånd dybt nu. Hold. Og udånd, sænk benene, men sørg for, at de er løftet fra jorden lidt endnu. Grib fat omkring knæene. Fødderne er løftet et par centimeter fra jorden. Start breath of fire. Forlæng rygsøjlen. Tænk, at du lige bliver løftet op igennem kronen. Og hvis du kan, så sæt hænderne på hver sin side i stedet for. Breath of fire. Rytmisk åndedræt igennem næsen. Indånd. Hold, squeeze mula bandha. Udånd og stræk benene ud foran dig. Se om du her kan forlænge rygsøjlen, eventuelt tage armene op og lige strække og gøre dig lang, og indånd og udånd. Fold forover, tag fat hvor du kan nå. Hvis du kan nå tæerne, gør du det. Se om du kan rette ryggen og holde dig oppe her i foroverbøjning. Holde hjertet løftet og hagen trukket ind. Så vi laver lige sådan en lille dobbelthage her, så vi mærker et stræk i nakken, der åbner op for cirkulationen. Træk vejret langsomt og dybt. Virkelig forlæng rygsøjlen fuldt ud. Nakkelåsen. Øjnene er lukket. Rul dem op. Hvis du kan nå tæerne, så pres på tæerne. Bliv siddende i stillingen. Nu tilføjer du mantraet HUM, H-U-M, HUM, som betyder vi. Vi er oppe i hjertet, hvor du er forenet, fællesskabet. HUM åbner dit hjerte. Når du vibrerer HUM, så lad det være en helt
dybdegående massagevibration i ansigtet, så virkelig mærk det skylle ind over ansigtet, vibrere ansigtet, massere det her yogiske facelift. Så indånd. Vibrer, se om du kan mærke det resonere i hjertet, i brystet, i halsen og i ansigtet. Hold et øjeblik, squeeze Mula Bandha. Og udånd. Og kom ned og ligge et øjeblik, så du lige kan cirkulere og mærke effekten af både din massage og yogaen. Luk øjnene. Se om du kan tage imod den healing, der gerne vil aktiveres i dig. Bare lad al spænding, anspændthed, ubehag smelte bort som honning, mens du smelter dybere ned i underlaget.
Tag en dyb indånding. Og en udånding. Bevæg fingrene og tæerne. Roter håndled og fodled i en cirkel. Den ene vej. Den anden vej. Stræk armene op over hovedet og stræk igennem fra top til tå. Træk knæene op til brystet, tag fat omkring knæene og giv dig selv et kram. Vip lidt fra højre til venstre, så du masserer din lænd blidt og blødt. Gnid så håndflader og fodsåler mod hinanden. Og rul så langs rygsøjlen et par gange. Og kom hele vejen op og sidde til afsluttende meditation. Start med at placere hænderne i Gyan Mudra, tommelfinger mod pegefinger på knæene. Ret ryggen godt op. Luk dine øjne. Og begynd et langsomt og dybt åndedræt. Fyld energien op hele vejen ned i din mave og helt ned i dit bækken. På indåndingen trækker du energien hele vejen ind og ned til bækkenet. Og på din udånding holder du udåndingen nede ved dit bækken og skyller dit bækken igennem med livseliksir prana energi. Så du indånder, udvider din mave og trækker energien ned til bækkenet som hvidt lys, glitrende. Og på udåndingen lad maven finde tilbage mod rygsøjlen og skyld dit bækken igennem. Fortsæt med at indånde og bevæge energien hele vejen ned. Og udånde og holde energien og bygge den op i dit bækken. Bækkenskålen, den der holder dig, det nederste af din krop, torso. Du bygger energien.
dit sind vandre, bring det tilbage til åndedrættet. Bring det tilbage til indånding, livselixiren, som glitrende tryllestøv du trækker ind ned til dit bækken, og som du skyller rundt i alle celler, i alle afkroge af dit bækken på udånding. Vækker den sensuelle, seksuelle, kreative livskraft, der bor her. Sid som den præstinde du er, Kundalini præstinde, gudinde, der sidder her. Venus sidder med et løftet hjerte, en ret rykker, alkymiserer, indre alkymi, livskraft, trækkes ind og ned og skylles igennem. Nu begynder du at visualisere, at du på indåndingen trækker energien ind og ned til dit bækken. Du cirkulerer den der, mens du holder et øjeblik. Og nu på udåndingen trækker du energien op igennem centret af din krop. Fra perineum, mellemkødet og hele vejen op til kronen. Indånder, trækker energien ned til dit bækken, holder et øjeblik, opbygger energien og trækker den på udåndingen hele vejen op til kronen. Så du indånder ned, udånder, trækker energien op og skyller den igennem kronechakraet.
Indånd dybt. Hold et øjeblik, mærk energien øges i dit bækken, dit underliv. Og på udåndingen træk energien op til kronen, ud igennem kronen. Indånd. Hele vejen ned til dit bækken. Hold, mærk energien cirkulere. Udånd, træk energien fra mellemkødet og op til kronen. Udånd gennem kronen. En gang til, indånd ned. Hold, mærk energien cirkulere. Se det gyldne, glitrende nektar, honning omkring dit bækken, i dit bækken. Næring og udånd og løft energien, træk den op til kronen, udånd gennem kronen. Og slap af et øjeblik. Læg en hånd på maven og en hånd på hjertet. Mærk effekten af hele denne praksis i dag, Venus praksis. Hvad mærker du i din krop? Denne sensuelle energi, feminine energi, du har aktiveret, kan hjælpe dig med at mærke, sanse, fornemme, hvad der foregår i dig, så du kan være mere i forbindelse med din intuition. Den feminine intuition mærkes igennem kroppen og sansningen. Du er hele tiden guidet og støttet til at træffe de valg, der bringer dig endnu dybere ind i dig selv. Der bringer dig tættere på dit autentiske, magnetiske kerne, din essens. Så jo mere du lytter til din krop, signalerne, beskederne, jo mere lytter du også til dit indre, dit indre barn, din indre fornemmelse. Og det er al den vejledning, du har brug for. Det er der din magnetisme ligger. Mere af dig giver større magnetisme. Mere at stole på dig selv giver selvtillid, selvværd. Når du lever fra et højt selvværd, lever du et liv i komplet magi, magnetisme, tiltrækning. Det er der, det du virkelig drømmer om, kan finde dig. Og alt hvad der står i vejen for det, lad denne fuldmåne oplyse det og hjælpe dig med at slippe. Release, release, release. Så tag nu dine hænder og ryst dem og bare føl at du slipper som dråber vand, der bare rystes af. Gamle mønstre, gamle tankeformer, gamle måder at træffe beslutninger på. Og udånd. Godt. Og gnid så dine hænder mod hinanden. Pres dem mod hinanden og ind mod dit hjerte. Og alt hvad du har skabt af forvandling i dag, lad det fortsætte med at vise sig for dig. May the long time sun shine upon you, all love surround you,
and the pure light within you guide your way on. Sat Nam. Afslut ved at vugge for dig selv og tak dig selv. Satnam. Okay. Jeg har det så dejligt lige nu. Det håber jeg også, at I har. Det var virkelig en skøn Venus-praksis. Det hele, vi har lavet i dag, er virkelig ultimativ selvomsorg, selvkærlighed. Må det her bare virkelig vibrere ud og flyde over og forlænge sig ud i ikke bare din dag, men også hele din weekend. Og så håber jeg, at du har det fantastisk, og at du vil passe på dig selv og give dig selv dine behov, opfylde dine egne behov. Så ses vi igen på mandag. Sigrid skriver, ja, så dejlig en praksis. Tak begge to. Selv tak, Sigrid. Tak for at være med. Jeg skal i hvert fald ud og tanke op med en masse urte til nu og skylle igennem. Det er den første selvkærlige handling herfra. Så det kan være, at I vil være med på det. Johanne skriver, rigtig dejlig weekend, og tak i lige måde, Johanne. Ja, rigtig dejlig weekend til jer alle sammen. Vivi skriver, skøn praksis, mange tak, god weekend i lige måde. Selv tak, Annette, Satnam. Og selv tak, Katrine. Magisk, ja. Lige det ord, der beskriver det. Magisk. Okay. Vi ses. Hej hej, Satnam.